Er det virkelig sandt? Er det virkelig rigtigt? Ja, det er det naturligvis. Fordi FN's klimapanel, vi kunne også tale om FN's klimaorakel, som det jo efterhånden er blevet, det såkaldte IPCC siger det. Og nyhedsmedierne siger det også. Politikerne siger det også. Og hvad er det, de egentlig siger? De siger, at vi har alle et stort klimaproblem, og det er der ikke set tidligere. Det er et statement i deres Summary for Policymakers. Det er jo således, at IPCC udsender jo sådan med cirka 6 års mellemrum en diger værk, en basisrapport, der tæller 1000 sider cirka. Med deltagelse fra mange forskere side, der har lagt et stort arbejde i deres forskning, men det er endt oppe i nogle få, der skriver kapitlerne og sorterer i tingene. Men inden basisrapporten kommer ud, så har man lavet et summary, et abstrakt, og man har oven i købet lavet et superabstrakt. Og det er endt ude i nogle statements. Og det der er et af disse statement. Og det, man så kan spørge, det er, holder det vand? Det har givet anledning til en klimamyte, kan man tale om. Et hysteri. Nyhedsmedierne taler om forskere, der afslører global hedetur. Havisen kan være væk om 100 år. Flere voldsomme storme i vente. Det ser sort ud for den blå planet, og vi skal huske på vores børnebørn og den, jordklode, vi efterlader til dem. På den baggrund er det jo lidt ejendommeligt at se den tidligere FN-højkommissær Mary Robinson, hun sagde i 2009, et stabilt klima er en menneskeret. Det er jo helt utroligt, at en ansvarsfuld politiker kan udtale, at et stabilt klima er en menneskeret. Altså, det er jo nærmest det samme som at sige, at vi skal have juni måned hele året rundt. Det har jo ført til et massehysteri. Verdensomspændende klimamars. Der bliver holdt gudstjenester, klimagudstjenester. Og på visse tidspunkter bliver der klimaringet med klokkerne. Det er en stor verdensomspændende CO2-panik. Og når jeg er ude og på skoler, så er der faktisk børn, der kommer op til mig og siger, at de kan slet ikke sove om natten. Og derfor kunne man sige, at der er en ny diagnose. Prætraumatisk klimastress. Og det er faktisk en alvorlig sag. Og så er der jo altså, er det ved at ende op i en ny religion, klimatismen. Hvad er det, der er baggrund for hele det her? Hvordan er klimamyten og klimahysteriet egentlig opstået? Det tager udgangspunkt. Hvor jeg skynder mig. Sådan. Det tager udgangspunkt i den her graf. Vi har her den røde kurve, det er luftens CO2-indhold, hvor man begyndte at måle den i 1958 på Hawaii. Og vores troposfære, altså den nedre del af vores atmosfære, der sker en jævn fordeling af CO2 kloden rundt. Så derfor kan man forsvare og måle den et bestemt sted, og så sige, at det er et udtryk for, hvordan det ser ud globalt. Den er jo steget gevaldigt. Op til omkring 400 i dag, den omkring 405 parts per million. Så er der den blå kurve. Den viser tendensen i den globale temperatur. Jamen de første år der i 60-tallet og 70-tallet, der gik de i hver sin retning. Pludselig så skete der noget, så fulgtes de ad. Og det gjorde de i cirka 10 år. Så i 1988, der holdt
James Hansen, en atmosfærekemiker, han holdt et foredrag for den amerikanske senatskomité, hvor han sagde, at nogle modeller, man lavede nogle computermodeller, de var selvfølgelig primitive dengang. Disse computermodeller, de viste, at når man forøgede CO2-indholdet i atmosfæren, så vil temperaturen stige, og han kom oven i købet med et, efter hans mening, kvalificeret bud, der sagde, at de næste 10 år vil den globale temperatur stige 0,5 grader, altså en halv grad Celsius. Det skete så ikke. Den steg kun 0,2 grader Celsius. Men det kunne man jo ikke vide på det tidspunkt. Der var der jo lige kommet Brundtland-rapporten i 1987, og vores fælles fremtid, og den pegede jo på en række globale problemer. Sammen med James Hansens tale, så blev det faktisk optakten til, at FN oprettede IPCC. Intergovernmental Panel on Climate Change. Intergovernmental, det betyder altså mellem regeringer. Det er altså et politisk organ. Det er vigtigt at gøre sig det klart. Det blev oprettet på det tidspunkt. 4 år efter fik man underskrevet i Rio-deklarationen i 1992, hvor man sagde, at CO2 var den store synder. Nu havde man altså fra politisk side taget greb om et videnskabeligt emne og sagt, vi kender facit. Nu har forskerne sig derefter at rette. Man havde ikke længere frihed til frit mellem forskerne at diskutere. Havde det nu været klimaet på Mars, havde situationen været en helt anden. Så havde der ligesom dengang man diskuterede kontinentaldriften, så havde der været frihed blandt forskerne, fordi diskussion og uenighed, det er en del af forskningsprocessen. Så det er meget, meget vigtigt. Andre synspunkter blev direkte afvist. Den danske delegation kom med et bud på, at man også skulle se på kosmisk stråling og solaktivitet. Det afviste man direkte fra IPCC's side. Så her skete der jo altså noget. Og så kan vi jo så se, at så i dag, jamen efter år 2000, der er temperaturstigningen stoppet. Og det kan vi jo se lidt på et senere tidspunkt. Så der er altså 2 videnskabelige skoler. Først og fremmest, for at være helt fair, der er jo ingen af dem, der siger, at det kun er drivhusgasser, eller kun kosmisk stråling og solaktivitet. Først og fremmest på grund af de enorme mængder drivhusgasser, vi har lukket ud i atmosfæren. Det er den ene skole. Den anden skole siger, at det er på grund af ændringer i skydækket. Og skydækket er styret langt hen ad vejen af den kosmiske stråling, som der bliver skruet op og ned på gennem solens aktivitet. Se, forudsætningerne for demokrati, det er jo dybest set det mest ønskværdige, det er, at alle har samme informationsniveau. Det er selvfølgelig umuligt. Nogen orker det ikke, nogen gør meget ud af det osv. Men man skal have muligheden for det. Og det vil altså sige, at man skal orientere bredt. Men det sker jo ikke rigtigt i klimadebatten. Og der er det jo blandt andet Gro Harlem Brundtland, der udtaler, i klimadebatten, der er det umoralsk at tvivle. Det er jo, det har hun sagt, ja. Og det er nej, det lyder helt utroligt. Og det er altså ikke hende, der står på talerstolen i det danske Folketing der, det er det ikke. Men hun har udtalt det, og så er der jo allerede, så kan man sige, IPCC siger, det er CO2, der er synderen, og politikere siger, det må man bestemt ikke tvivle omkring. Tænk, at der står man simpelthen. I virkeligheden burde samtlige forskere, der arbejder med klima, gå i strejke. Men det gør man ikke. Så ryger stillinger og dit og dat og så videre. Så der arbejdes stille og roligt videre, og så er der en censur på, som jeg også selv har mærket. Så altså man kan sige, at man har blandet politik, videnskab og særinteresser sammen til en farlig cocktail.
Hvis vi nu ser lidt nærmere på uenighedens kerne, hvordan kan den egentlig opstå, hvis vi nu ser lidt bort fra IPCC's og Rio-deklarationen, hvordan kan den så opstå? Jamen, den opstår på den måde, at nogle forskere, og det er jo dem, der stort set knytter sig til IPCC, de siger, vi accepterer kun at gå så langt tilbage, hvor vi har rent faktiske målinger på temperaturen. Det vil sige cirka 150 år. Hvorimod andre siger, at vi er da nødt til at gå længere tilbage, ellers ser vi jo ikke de store linjer, de store svingninger i klimaet. Det er jo ikke nok, vi kender årets gang med vinter og forår og sommer og efterår og så videre. Det er jo en svingning. Så er der andre svingninger, der er noget større. Solens aktivitetssvingning på det der, den kan ligge der fra 9,5 og op til 12 år. Og andre, der er månens svingning, og der tænker jeg ikke på den døgnlige variation med tidevand. Der tænker jeg på 18,6 års svingningen. Fordi månen bevæger sig ikke rundt i samme plan, som jorden gør i forhold til solen. Der er en lille vinkel, og den vinkling der, den retter sig ud i løbet af 18,6 år. Så der er altså et tidevand der, som for øvrigt trækker varmt vand fra troperne op imod det arktiske, og altså med til havissmeltningen. Det skriver man heller aldrig noget om. Det hører man ikke om. Men i hvert fald, det er et dårligt tidspunkt at starte der, begynde der. Boringer i indlandsisen i Grønland afslører jo i virkeligheden, at IPCC stort set udgår fra slutningen af den lille istid. Så er det da klart, at når man udgår fra et koldt tidspunkt, så kan det jo altså kun blive varmere. Ellers vil vi stadig befinde os i den såkaldte lille istid. Og her ser vi nødvendigheden i Ole Humlums grafik. Her ser vi nødvendigheden af at kigge langt tilbage. Det her er perioden fra da istiden sluttede, og vi fik en kraftig temperaturstigning, og så ser vi frem til i dag. Og der kan vi jo se, at der er et gevaldigt støj på kurven. Snart er det meget varmt, snart er det køligt, snart varmt osv. Og her i de seneste 4.000 år, jamen der har det været med cirka 1.000 års mellemrum mellem disse varmetider. Der er altså en nærmest fast rytme i det der. Men en ting mere skal vi lige bide mærke i, det er, at det ser ud som om, generelt bliver det køligere. Så selvom vi i dag og vores korte tidshorisont har fået det varmere, så er det generelt på vej mod køligere tider. På vej mod en ny istid. Sidste mellemistid, den varede cirka 12.000 år. Vores har indtil videre varet 11.700 år. Nu behøver de jo ikke at være identiske, men altså bare sådan, så vi ved det, og jeg skal nok sørge for at være færdig inden da. Vi kan jo se her, hvad der er årsagen global afkøling. Det her er et udsnit af det, vi kalder Milankovitch-svingningen. Det kommer jeg ind på i næste slide. Hvor vi kan se, at vi er gået fra ca. 470 watt per kvadratmeter til 430 watt per kvadratmeter. Det lyder ikke ret meget, den forskel, men det betyder altså temmelig meget. Så vi er altså på vej mod en ny istid. Se, Milankovitch-svingningen. Teorien går ud på, at vi jo har jordens bane omkring solen, som kan ændre sig fra en stærk ellipse til en mindre stærk ellipse. Den svingning der, ændring, den tager cirka 100.000 år. Men ikke nok med det, så har vi jorden, der jo roterer om sin egen akse, og den akse, den har en stærkere hældning og en mindre stærkere hældning. Den ændring der, den tager cirka 40.000 år. Så har vi yderligere en tredje komplikation, nemlig at aksen jo ikke bare ændrer hældning, men aksen snurrer rundt som en snoretop her, der lige er ved at standse. Hvis sådan på et bord, så kan vi jo se sådan en snoretop, så begynder den at køre ud i sådan nogle svingninger. Det er det, der sker her med cirka 20-21.000 års svingningstid. De tre kurver med forskellig svingningstid, hvis vi lægger dem sammen, så vil de nogle gange dæmpe hinanden,
og nogle gange forstærke hinanden. Og summen af dem, det er det, vi ser her. Det er den kurve der, solindstråling, for de seneste 800.000 år. Og hvis vi sammenligner den med temperaturkurven fra boringer ned i indlandsisen og i Antarktis, iskjoldet der, så kan vi se her koldere tider, varmere tider, altså istider i den ende her, og mellemistider i den ende her. Og vi kan jo se nogle gange, det følges altså utrolig fint ad, så det er næsten helt uhyggeligt. Så her har vi forklaringen på vores istider og mellemistider. Og de der mellemistider, de er meget, meget korte i forhold til istiderne. Mellemistiderne er som sagt de der 10, 12, måske op til 20.000 år, hvor istiderne varer cirka 100.000 år. Når jeg er på ekskursion med studerende, så er der et bestemt sted i Jylland, hvor vi standser ved et ishus, og så går jeg ind og køber 2 ispinde. 2 ispinde. Det er den bedste måde at illustrere, hvor kort en mellemistid er. Se her, Al Gore. Nå. Se, Al Gore, ham har vi her. Klimaalarmisternes omrejsende ambassadør. Han kender åbenbart ikke Milankovitch-teorien. Han har kigget på den her kurve med istider, mellemistider, istider og mellemistider, som jo følger CO2-kurven. På den skala her på 400.000 år, der ser det ud, som om de følges totalt ad. Og det bruger han og rejser rundt og fortæller, jamen man kan jo tydeligt se, at temperaturens udsving her er knyttet til CO2. Men strækker man kurven ud, således at nu bliver skalaen her 50.000 år, så vil man kunne se, at vi får temperaturstigningen først, inden vi får CO2. Og iskernboringer har afsløret, at CO2 halter cirka 200 år efter. Og hvorfor nu det? Jo, fordi en varm atmosfære, den kan rumme mere CO2 end en kold atmosfære. Så der stjæles CO2 fra havet, fordi et varmt hav kan ikke rumme så meget CO2 som et koldt hav. Så den CO2 stjæles altså fra havet. Det er jo længe inden mennesket kommer ind i billedet. Og som vi kan se her, det er jo sent at opdage det for Al Gores vedkommende. Men det er menneskeligt at fejle, men det er jo ikke alle, der mestrer at få en medalje for det. Der var jo den der film og bogen En ubekvem sandhed. Og filmen skulle vises i samtlige skoler i England. Og det var i 2006-7 stykker. Der var en lærer, der nægtede at vise filmen. Der blev lagt sag an mod læreren. Og der var den engelske landsret afsagde en dom efter lange og meget stor research. Der var ikke videnskabelig belæg for mange af de udtalelser, der var i den film. Derfor var den fundet uegnet til undervisningsbrug. Men den slags kommer ikke ud til pressen. Man refererer stadig til Al Gore. Vi vender tilbage til den her, fordi hvis vi så sammenligner nu med CO2-indholdet i atmosfæren, så kan man sige, at vi fandt ud af, at den generelle tendens i vores efteristid har været en afkøling. Jamen så har vi fået en stigning i CO2. Nu er det en lille stigning, hvis vi ser på skalaen herude, 260 parts per million, når det er i bund her, til en 280. Og i dag er den jo altså så op på 405, så der er kommet en pludselig stigning i den her skala her. Så der er altså en stigning der, og vi ser slet ikke nogen sammenhæng. Overhovedet ikke her. Hvad kan det så være, der er årsag til, at vi får et skifte mellem varme tider, som vi har her, middelaldervarmen og den lille istid, og vores moderne varmetid?
Kigger man på iskernboringerne og på gamle træer, stykker sammen, altså kulstof 14 indholdet i vedmassen i gamle træer, så kan man se her, at der er en lille, når det er varmetid, så er der en lille produktion af kulstof 14 og en lille produktion af beryllium 10, hvorimod produktionen øges, når vi er i kolde perioder. Og det er meget væsentligt, fordi hvad er det, der skaber kulstof 14 og beryllium 10? Jamen det er kosmisk stråling. Og da den kosmiske stråling er ens, der hvor vi befinder os i Mælkevejen, ens over flere millioner år, så er det solen, der styrer og skruer op og ned for den kosmiske stråling. Så samarbejde mellem kosmisk stråling og solaktivitet producerer disse ændringer i kulstof 14 og beryllium 10. Det følger selvfølgelig ikke 100% ad, for det er jo, med klimaet er jo meget kompliceret. Der er ikke en enkelt faktor, der er helt afgørende. Men det, der er vigtigt, det er at sige, når man putter ind i modellerne, hvilken faktor er vigtigere end en anden faktor? Hvilken skal vi putte først ind i vores modeller? Og der er det jo, man i dag fra IPCC gør modellerne følsomme over for CO2. Det er CO2, der er den afgørende. Og hvis man tager fejl der, så er det jo ikke sådan, så computeren den siger, nej, min gode ven, vi ved, det er kosmisk stråling og solaktivitet, så det skynder vi os da lige at rette. Så meget må vi ikke stole på vores computer. For når den kosmiske stråling rammer vores atmosfære, så bliver nogle af strålerne kastet tilbage, mens andre, de energirigeste, de kommer ned i atmosfæren, og der sker der en ionisering, og vi får splittet atomer ad, eller molekyler ad i atomer, og nogle af dem, de samles igen, og vi får skykim, altså en slags aerosoler, en slags støvkorn i atmosfæren, hvor vanddamp fortættes omkring, og så får vi skydannelserne. Og vi kan jo se her, at der er en sammenhæng mellem det globale skydække her, der var omkring 69% her, og falder ned til en 5-66% her. Det er altså ikke mange procent, det drejer sig om. Det kan altså påvirke temperaturen, den globale temperatur. Det der er en såkaldt El Niño-effekt her i den kendte der i 798, 7-9 og 8-9. Der gør sig gældende der. Men ellers så kan vi se, at temperaturen stiger op igennem slutningen af 80-tallet og ind igennem 90-tallet, og så ligger den stille her efter årtusindskiftet. Hvis vi ser længere tilbage i tid, så er der jo heller ikke noget sammenhæng. Her har vi den røde kurve. Det er luftens indhold af CO2, atmosfærens indhold af CO2. Den er aftaget med nogle gevaldige udsving. Aftaget, jeg har nær sagt, vi har i de sidste 500-600 millioner år faktisk ikke haft den så lavt, som vi har den i øjeblikket. Og det er altså vigtigt at gøre sig det klart, og biologer siger, at det er meget tæt ved grænsen for, at plantedække ikke kan fungere. Vi kan ikke få en effektiv fotosyntese. Og det er jo altså farligt. Så det er jo derfor, gartnerne kommer CO2 ind i drivhusene, for at væksterne kan klare sig bedre. Se, temperaturen her, jamen den hopper op og ned her med nogle lange mellemrum jo på flere 100 millioner år, op og ned her. Og det er altså kolde perioder der og der, men uden nogen som helst sammenhæng med CO2-kurven. Der stiger mængden af CO2 ret kraftigt, hvorimod temperaturen falder kraftigt. Det er her, vi har haft frysehustider med gletsjere på jorden. Vi er i en frysehustid. Der er gletsjere på jorden. Når der ikke er gletsjere på jorden, som i kridttid for eksempel, jamen der er vi i en svedehustid. Så man kan sige, vi er i en frysehustid, der er gletsjere på jorden. Men der er der et skifte mellem istider og mellemistider. Og det er jo vigtigt at gøre sig det klart. Så kan man sige, hvorfor har vi det der? Vi befinder os i Mælkevejen.
Og Mælkevejen, den har jo nogle spiralarme, og i de spiralarme, der skabes der stjerner, og der går stjerner til grunde, og under de processer opstår der stor kosmisk stråling. Så den kosmiske stråling er størst, når vores solsystem befinder sig i en af armene. Når vi er mellem armene, så har vi svedehustid som kridttiden. Når vi er i armene, så er det frysehustider. Så vi befinder os her, og vi kan se, at vi ryger ind igen i en svedehustid, og så kommer vi ind i en ny frysehustid. Der har det vist sig, at de store planeter i vores solsystem påvirker den bane der. De største planeter giver banen nogle små sving, som har en svingningstid på cirka 60 år, 60 år. Og det er meget bemærkelsesværdigt, fordi nogle af vores naturlige svingninger, vi kender fra jorden, den nordatlantiske svingning og sådan noget som stillehavssvingning, de ligger jo i størrelsesorden 60 år. Det er ikke sikkert, der er en forbindelse, men tanken ligger nær. CO2-hypotesen forudsiger, at begge poler varmes op. Men det gør de jo ikke. Her kan vi se, at fra perioden 1979 til 2011, der har Arktis jo blevet varmet 1,2 grader op. Gevaldigt. Troperne kun 0,3 grader Celsius. Antarktis faldet 0,6 grader Celsius. Det er væsentligt. Det kan altså CO2-hypotesen ikke forklare. Hvad kan så forklare det? Det kan faktisk spørgsmål om skyerne. Flere eller færre skyer. Hvis vi har færre skyer, så har vi jo altså en større solindstråling på vores jordoverflade. Vi får stor solindstråling i Antarktis ned på en kæmpe stor hvid flade. Det antarktiske isskjold er 1,3 millioner eller 13 millioner kvadratkilometer stor. Grønland er indlandsis er bare 1,7 millioner. Så det er jo en lillebror i forhold. Og Vatnajökull, det er den tredje største ismasse. Så der kommer det jo ned på en kæmpe stor, meget hvid flade, for der er ikke så mange landområder, der kan levere støv ind til isoverfladen. Og det er klart, at der kommer solstrålerne lige ned på en knaldhvid flade, de ekspederes lige tilbage igen. De bidrager ikke rigtigt til opvarmning. Og det er rasende koldt. Når vi så har flere skyer, jamen så sker der jo det, at nogle af strålerne rammer oversiden af skyerne og sendes retur. Andre skyer når igennem, men det kan være, at der er skyggeeffekt fra skyerne. Så derfor er tilbagestrålingen heller ikke så stor. Så alt andet lige summen af det gør, at det er relativt varmt. Det er altså ikke sådan, man går i shorts. Men altså, hvis man går fra en gennemsnitstemperatur på minus 70, og så til en gennemsnitstemperatur på for eksempel minus 70, og så en gennemsnitstemperatur på 65, så er det jo en relativ opvarmning. Og det er det, der sker her. Det kan CO2-hypotesen ikke forklare. Hvis man ser på Arktis, jamen, så sker der jo det, at når der er en global opvarmning, så er der jo store landområder, hvor sne og is smelter. Og det betyder i virkeligheden, at mørke flader kommer frem, og når de modtager solstråling, så opvarmes de, og det er en selvforstærkende effekt, for så vil sneen i naboområdet smelte lettere, osv. osv. Så der er en øget opvarmning her, og helt modsat, når der er en global afkøling. Nu har vi set lidt sådan på nogle af årsagerne, om det er rimeligt at betragte den kosmiske stråling og solens aktivitet som hovedårsagen til vores klimaændringer. Det er jo en meget kompliceret sag jo i virkeligheden. Derfor er den også svær at forklare. Ved drivhuseffekten, den kan man forklare børn i 2. klasse. Der kommer nogle stråler ned, og så har vi drivhuseffekten, der holder på varmen, og så bliver jorden varmere. Det kan et hvert barn forstå. Det blev hver mands eje.
hvor det her er meget, meget kompliceret. Tænk at skulle prøve at forklare en fra anden klasse det her. Se, i 2013 syntesrapporten, der er der altså summary for policymakers. Der er der nogle statements her. Den globale temperatur stiger som aldrig før. Havisen er ved at forsvinde. Gletsjerne smelter for uroligende. Havstigningen er tiltagende. Og vi får og har allerede fået mere ekstrem vejr. Og så kan man spørge, er det fup eller fakta? Og det skal vi kigge lidt på. Se, IPCC, en gang imellem, så går de længere tilbage end bare de der 150 år. For da man kom med sin kurve, altså hvis man går tilbage i 90'erne, der brugte IPCC. Hvad søren. Hvad laver jeg nu? Det er det. Der brugte IPCC den nedre kurve med middelaldervarme. Der kunne man se, at der havde været en middelaldervarme og en lille istid og det her. Så kommer man, og det er altså en person. Det er ikke generelt folk, der kommer strømmende ind. Man-kurven, eller ishockeystaven, der viser det her forløb. Ingen middelaldervarme, ingen lille istid, men den moderne varmetid, den slår igennem. Og den er blevet kritiseret, der har været meget debat om den. Den optog de jo i 2001-rapporten. Der har været debat om den, men statistikere de siger, den måde, det behandles på statistisk, har den effekt, at det dæmper udsving, jo længere man går tilbage i tid. Og så kører den meget på træårringen, men træårringens størrelse er afhængig ikke alene af temperaturen, også af nedbøren. Og det er jo væsentligt. Hvis man skal have fat i at skelne temperaturen fra nedbøren, så skal man have fat i massefylden af den pågældende vedmasse indeni. Den kan afsløre det. Se, den her, den bygger på 18 forskellige dataserier. Og det betragtes som en meget robust, nu er det helt generaliseret, men en robust kurve, der viser tingene i Europa. Så er der mange, der siger, jamen altså det her, det er jo kun i Europa, vi har den lille istid. Vi kan huske at malerierne, hvor de skøjter rundt og frostfærger på Themsen og så videre. De her markeder på Themsen. Nej, rundt i verden, på alle kontinenter, har man kunnet påvise den lille istid og middelaldervarmen. Den russiske forsker Datsenko og hans forskerteam har undersøgt 1000 år gamle enebærtræer i Tibet og kunne påvise for øvrigt, at varmetoppen, den kom lidt efter solaktiviteten. Så det vil sige, at der var en forsinkelse der på 10 år, 15 år, 20 år. Det har jo været hævdet fra klimaalarmisternes side. Ja, men altså solaktiviteten aftog jo der. Så mens vi stadig havde temperaturstigning i 90-tallet, der var solaktiviteten på retur. Men med Datsenkos undersøgelser der, har man i hvert fald, hvis det er til troende, et kvalificeret bud på, hvorfor. Se, i 2007, der påstod IPCC, at temperaturen var tiltagende. Den globale temperatur var tiltagende. De viste den der figur. De viste en trendlinje, en tendenslinje her for hele kurven, der går fra 1850'erne, 50-tallet og op til 2000, godt 2000. Og sagde, at den har den hældning. Og så lavede de den her kurve, den havde den hældning, og så lavede de den der kurve, og så lavede de den der, og så sagde de der kurver der, de bliver jo stejlere og stejlere og stejlere, og det kan jo kun være, fordi den globale temperatur er stigende. Det er jo rigtigt, hvis man fjerner den globale temperaturkurve. Nej. Men sådan er det jo ikke. Man bør jo lige kigge, hvad er det, vi sidder og fumler med de her streger. Fordi hvis man nu rammer ind her, 1900 begynder der, rammer det ind, og 2000 der, jamen, så kan vi jo se, at i første halvdel af 1900-tallet, der er der fra 1915 og op til omkring 1940, altså 25 år med kraftig stigning. Det samme gør sig gældende her, 25 år med kraftig stigning. Det er fordelt i 2 etaper i 1900-tallet. Og man kan jo også se,
i 1800, slutningen af 1800-tallet er der så også et pænt spring der på 20 år. Så hvis vi kigger her på James Hansens model, der sagde, at vi vil få en kraftig stigning de næste 10 år, det er hans der, så endte det altså sådan her. Og hvis vi ser på IPCC's modeller fra 1990-tallet, så viser de det her, men så endte det sådan her. Men altså, virkeligheden, det er trist, at virkeligheden ikke rigtig vil rette sig ind efter de her mangelfulde computerproducerede modeller. Det kan godt irritere nogen. Og hvis vi ser på, nu hører vi jo tit, nu har vi haft den varmeste marts måned i mands minde, eller den varmeste oktober i mands minde, så er det jo klart, fordi hvis temperaturen stiger op, som jo har gjort på 90-tallet, så er det jo ikke sådan, når den skal til at beslutte sig til at gå ned igen, at det sker som med et knæk og en hurtig beslutning, som tagryggen på et tag. Ja, det er jo det, tagryggen er. Så foregår det jo som en blød kurve, og den bløde kurve vil der være masser af rekorder af temperatur, varmerekorder. Og når det engang går ned i den lille istid, har der været masser af kulderekorder. Her det er månedsværdier for Danmark fra år 2000 til 2014, og det er Danmarks Meteorologiske Instituts tal. Og der kan vi se, hvordan det ser ud. Ingen tendens til stigning i det globale Danmark. Så kan vi se på havisen. Den arktiske havis smelter. Det har den gjort i 150 år. Jeg skrev en kronik i Dagbladet Børsen med den titel der. Det kom der selvfølgelig nogle læserbrev ud af. At det havde gjort det i 150 år, var jo totalt uinteressant. Men her ser vi Norsk Polarinstituts kurve, baseret på logbøger, flyfotografier fra den tid, hvor der var flyvemaskiner. Og den viser altså med meget støj på kurven, at vi har en afsmeltning af havisen fra den lille istid, og så frem til i dag. Og det er jo overhovedet ikke overraskende, hvis vi nu skulle forlænge kurven for at se, hvad er det, vi hører i dag, at det går helt gevaldigt for sig. Så kan vi jo bare se her, det er fra år 2005 til 2017. Og hvis vi ser på martsværdierne, så ligger de der og svinger omkring de der 14 millioner. Det er altså for hele det arktiske ocean og svinger, går lidt op og lidt ned. Men det ligger på det niveau, og for april, der ligger det også sådan her. Og går vi til september, så ligger det sådan her. 2012 var det lidt lavt, fordi der var der en gevaldig storm i august, som brød isen op i stumper og stykker, og dermed så fik isen jo en stor overflade og blev øget smeltning. Samtidig så var den vandfilm af ferskvand, der ligger under havisen, når den er sammenhængende, den blev brudt op og blandet med saltvand, og det ved vi jo, at det sker, ligesom når vi strøger salt på vores gangarealer om vinteren. Så øges smeltningen. Men vi kan da se, at omfanget af septemberisen var allerede genetableret godt og vel endda året efter. Så der sker ikke rigtig noget, og når jeg viser de her ting her, så har det jo lidt at gøre med isbjørnene, der jo netop er meget afhængige af sammenhængende is, der ikke må være for tyk, der skal jo kunne være åndehuller, så sælerne kan komme op og blive spist. Og så derfor er det vigtigt, at vi har sammenhængende isområde i de tidlige måneder her, marts, april og for så vidt også maj måned, hvor jo isbjørnen indtager 2/3 af sin årlige føde. Og der kan vi se, at der er ikke rigtig sket noget. September har jeg jo af gode grunde ikke for 2017 endnu. Jamen, tilsvarende, når IPCC siger, at temperaturen burde være den samme på Antarktis og i Arktis, jamen hvad med havisen? Jamen så må den ifølge IPCC, den skal smelte i Antarktis. Om den vil det eller ej, den skal. Og derfor ser vi, at deres modeller, de viser altså det her forløb.
aftagende is i Antarktis fra slutningen af 1970'erne. Det er jo så der, hvor man kan tage satellitbilleder, men dem kigger de altså ikke på åbenbart, og der når vi frem her til 2010. Hvad siger virkeligheden? Netop satellitbillederne, de viser det her. Voksende havis, og globalt set, så opvejer det næsten smeltningen i det arktiske. Næsten. Se, nu var der jo støj på de her kurver, vi så der fra slutningen af 1800-tallet og frem. Nogle steder stor udbredelse, lidt mindre igen, så stor igen og mindre igen osv. Hvad kan årsagen være til de her udsving? Det kan være det, der hedder den arktiske oscillation, den arktiske svingning. Her ser vi den arktiske svingning fra 1899 til 2000. Hvad er det for noget? Den arktiske svingning, hvis højtrykket er større end normalt over Nordpolen, så har vi en såkaldt negativ arktisk svingning. Og når højtrykket er mindre, altså når det er noget lavere end normalt, så har vi en positiv arktisk svingning. Hvad betyder det? Det betyder, at når vi har negativ arktisk svingning, så går havstrømmene i det arktiske ocean på den måde her, og så ud mellem Svalbard og Grønland her. Men bevarer hele den centrale del, som kan vokse så tyk. Når vi så har en positiv arktisk svingning, så sker der det, at vi får vendt hele strømmen den vej her, og den slipper herover, vi får store åbenvandsområder, og den ryger ind over den centrale del af det arktiske ocean og bryder den gamle, tykke havis op, der bliver slæbt væk af strømmen, så vi også får åbenvandsområder der. Her ser vi, hvordan det kan veksle. Der var der nogle målinger i perioden 1958 til 1976. Dem sammenlignede man med målinger fra 1990-tallet. Og der viste det sig, at havisen var blevet godt en meter tyndere. Og så sagde man, der har vi et udtryk for den globale opvarmning. Havisen er blevet betydeligt tyndere. Men prøv lige at se her. Lige netop forud for den periode, fra 89 til 95, der havde vi en høj, usædvanlig positiv arktisk oscillation. Den her, som fjernede den tykke is. Så er det klart, så har vi den tynde is, som er meget sårbar over for den efterfølgende sommers smeltning. Så det kan vi udvide og se, hvor hurtigt foregår det. Fordi netop med istykkelsen. Prøv at se her. Vi har måling. Istykkel, det er sådan, at de grønne områder, det er tyk havis, og blå, det er tyndere havis. I december 2008, der er der lidt tykt havis. 2 år efter samme dato, er der mere end dobbelt så meget område med tyk havis. Så kan vi lige prøve at gå ind og se på den arktiske oscillation, den arktiske svingning. I den første her, 2008, der går det ned her. Der har vi haft meget ofte positiv, som fjerner tyk is. Så går vi til 2010. Forud for den, der har vi haft negativ arktisk svingning i stor udstrækning, som skaber tyk is. Så hurtigt kan det der ændre sig, får vi aldrig noget at vide om i nyhederne. Gletsjerne smelter foruroligende, lyder det fra nyhedsmedierne og IPCC. Inden COP15 i København i 2009, og det kan I sikkert alle huske, at der blev det jo meddelt, at gletsjerne i Himalaya, de vil være bortsmelte i 2035. Så langt er vi jo ikke nået endnu, så vi kan sætte os tilbage og være bedre vidende. Men IPCC meldte, efter at man havde fået lavet hele den her alarm, og efter at COP15 var overstået, og man havde lavet nogle politiske beslutninger, meddelte de, desværre var der ikke videnskabeligt belæg for det. Det hele beroede, og jeg har undersøgt hele den baggrund for det der. Det beroede på en journalist, der talte med en indisk videnskabsmand. Og journalisten skrev i sådan et månedsskrift, som kan vi sige, befinder sig sådan i den grå zone, men blev citeret af IPCC. Og sådan endte det altså
i perioden op mod den tid der, og ifølge Nature Geoscience, så var 2008, der rykkede mere end halvdelen af gletsjerne i Karakorum, som tæller 9.000 gletsjere. Et af de største gletsjerområder i Himalaya, rykkede frem eller forblev stabile. Nu skal det siges, at mængden af sne var tiltaget. Og der kommer, fordi Himalaya har meget stejle bjergsider og mange laviner, så de bidrog jo til at øge husholdningen på gletsjerne, så de kunne rykke frem. Men de var i hvert fald ikke i den forfærdelige under den tilbagesmeltning, som der blev sagt. Se Al Gore igen, en ubekvem sandhed. Sneens forsvinden på toppen af Kilimanjaro skyldes global opvarmning. Og den har vi jo alle sammen hørt og læst om. Nu er der bare sket det, at det er der ikke rigtig nogen forskere, der kan genkende, der arbejder med det. Det er rigtigt nok, at gletsjerne og sneen er ved at forsvinde, men det skyldes ikke temperaturændringer. Den har været konstant i årtier deroppe. Den ligger på omkring minus 7,8 op på toppen. Derimod er nedbøren, altså gletsjer er jo ikke bare et spørgsmål om temperatur, det er et spørgsmål om nedbør. Vi kan jo se på Vestlandet, hvordan gletsjerne der rykker længere ned end i indlandet. Og det er jo simpelthen fordi, altså man kan sige, dybest set, så havet er jo med til at hindre, at det bliver alt for koldt, men der er stor nedbør. Og det var det, der er tilfældet de seneste 100 år. Der er nedbøren reduceret i Østafrika. Så gletsjerne er sultet, og det er fordampet, og så får vi det billede frem. Gletsjerne i Alperne smelter. Jamen, det har de jo gjort i 150 år. Det kan vi se. Fra slutningen af en lille istid. Der er jo ikke noget mærkeligt i det. Så rykkede de frem på 1920'erne der. Der rykkede de noget frem der, gletsjerne, så smelter de igen og rykker lidt frem her. Og så smelter de igen og rykker lidt frem i de kolde 1970-årene og et stykke ind i 1980-årene. Og så smelter de igen. Så altså, der er jo ikke noget nyt og alarmerende i det. Selvfølgelig, hvis det bliver ved at blive varmere, jamen så vil små gletsjere forsvinde. Men man har talrige eksempler på, hvor man kan se gamle bebyggelser, der dukker frem. Det har vi også eksempler i Island, hvor gamle bebyggelser dukker frem. Så gletsjerne har altså været tidligere længere tilbage. Temperaturen på toppen af indlandsisen i Grønland de seneste 1000 år, der kan vi se her, der har vi middelaldervarmen med omkring minus 32 grader, og kommer op på minus 30 grader, og så dykker den ned her, og kommer ned i en lille istid, hvor vi er nede på sådan minus 33 grader, minus 32 grader, og så op til vores moderne tid. Det er i 1930-tallet i det arktiske. For læg mærke til her, at ser vi på de 100 år fra 1900 til 2000, så er 1930-tallet det er det varmeste årti i Arktis i 1900-tallet. Grønland med is, Grønland uden is. Og der er jo det ved det, at det er jo ligesom en husholdning, som man har derhjemme. Ikke? Vi har et stort isskjold her. Der er en indtægtsside, næringsområde. Der falder sne om vinteren. Om sommeren smelter noget af sneen, men ikke al sneen. Så der er et positiv tilvækst. Herude er vi ude i tæringsområdet. Der smelter al vinterens sne og noget af isen. Så ville man jo forvente, at det blev meget stejlt til sidst skulle det gå sådan her. Men det gør det ikke, fordi der er tyngdekraften spiller ind, så vi får en bevægelse i det her mere eller mindre plastiske stof, så vi får en bevægelse ud mod randen. Men nogle steder bevæger den sig ud og har kontakt med havet, så får vi jo isskælv. Og der kommer noget, vi skal bemærke. Og vi skal også lige bemærke, at isskjoldet altså udgør 99% af jordens samlede gletsjermasse. Så alle vores små gletsjere udgør altså til sammen kun 1%. Det her det er det, der hedder dynamisk ismassetab.
Og der kan vi lige se på næste billede, at smeltningen, hvis vi lige går tilbage, smeltningen, når det bliver varmt, det foregår jo på toppen. Det foregår på overfladen af isen. Det er smeltningen, som er styret af det aktuelle klima. Det dynamiske ismassetab kan fremkomme ved, at vi for eksempel i istiden havde et stejlere profil. Det var koldere. Men det tager mange tusind år for en iskrystal her at bevæge sig ud. Så at komme ind i en stabil form, der er koblet op på efteristidens klima, det er en lang proces. Så de steder, hvor der er mulighed for at afgive is, der sker det som dynamisk ismassetab. Så når Connie Hedegaard fra Danmark, der var klimaminister, der rejste rundt med sine udenlandske klimakollegaer og pegede på det her som eksempel på voldsom global opvarmning, så er det intet med global opvarmning at gøre. Det var dynamisk ismassetab. Og de Kurt Kjær, der har efterfulgt mig i mit job, og hele hans forskerteam, har lavet meget grundige undersøgelser i Grønland. Og for første gang undersøgt, hvad det dynamiske ismassetab betyder. Og her er det et eksempel fra Nordøstgrønland, og der ser vi, at i perioden 1985 til 1993, der var det dynamiske ismassetab på en 700 km lang strækning af kysten. Så stor der. Smeltningen var det heroppe. Går vi til perioden 2005 til 10, så bliver smeltningen større. Vi kan også se, at det her lufttemperaturen, den er blevet større der i den periode. Så smeltningen er naturligvis større. Det dynamiske ismassetab mindre. Det kan nemlig skifte meget. Det kommer ligesom i bølger, har den forskergruppe fundet ud af. Og derfor er det meget vigtigt, hvornår tager IPCC udgangspunkt, når de vil beregne havstigningen frem til år 2100. Det er meget vigtigt. Tager man udgangspunkt her, tager man udgangspunkt der, tager man udgangspunkt der, og laver det som en retlignet fremskrivning. Så dynamisk ismassetab, det er altså vigtigt at gøre sig det klart, og det får vi heller ikke noget at vide om i nyhedsmedierne. Sammenlagt smeltning og dynamisk ismassetab udgør nu for hele Grønlands indlandsis, så godt som man nu kan beregne det, 300 gigaton per år. Det svarer til en havstigning på 0,5 millimeter om året. Fremskrevet til år 2100 er det 4 centimeter. Og apropos havstigning, den globale havstigning her fra år 1900 og frem her til godt 2000, den er jo ikke tiltagende, som IPCC og nyhedsmedierne siger. Den er tværtimod noget aftagende. Vi har perioden 1900 til 2015 2,06 mm per år på hele den linje der. Det er traditionelle vandstandsmålinger. Går vi hen og ser på målinger fra satellitter, så ser vi heller ikke nogen tiltagende tendens. Det svinger op og ned her, men vi kunne godt tegne en nogenlunde ret linje. Og der er det samme, skal vi sige, sammenlignet med traditionelle vandstandsmålinger, de giver kun 1,5 mm per år fra 1993 til 2015, hvor de andre giver godt og vel det dobbelte. Og man kan ikke rigtig forklare, hvorfor satellitterne giver så meget mere. Men det er vigtigt i hvert fald at sammenholde de traditionelle vandstandsmålinger. Og man kan i hvert fald se, at der er ikke tegn på tiltagende. Hvorfor er der generelt en havstigning? For den kan vi jo ikke undgå. Det er jo blandt andet vands udvidelse. Og så er det selvfølgelig også isen. Ikke havisen, men gletsjerisens bidrag til det. Men hvis den afsmeltning er så voldsom fra vores isskjolde, jamen så vil vi jo forvente at få en tiltagende havstigning. Det er ikke det, vi ser. Her kan vi se en meget pudsig undersøgelse, fordi i detaljen, der er havstigningerne, der er svingninger i det også. Naturlige svingninger, ligesom der er i temperaturen, så er der naturlige svingninger der. Og hvis man opløser det gennem det, der hedder Fourier-analyser og wavelet-analyser, så kan man få frem en kurve
hvor de nogle gange fremhæver hinanden, og nogle gange dæmper hinanden, og fremhæver hinanden, og dæmper hinanden. Og hvis man tager den kurve, og lægger den ind på den generelle havstigning på grund af vandudvidelse og istilskud, og nogle gange er der så eller vand, der jo fordamper og falder ned som sne og så videre, så ser det sådan her ud. Der er den dæmpet her. Frem mod 1971, hvor havstigningen pludselig tager fart. Og det er jo der, IPCC siger, der har vi i havstigningen et klart udtryk for menneskets påvirkning. Men den historie, den vil altså har været gentaget hernede, eller som forløber hernede, og den vil blive gentaget igen her. Men på et tidspunkt her, meget snart, så vil havstigningen midlertidigt falde lidt igen. Der skal man hele tiden tænke på, hvad det er, man laver omkring kystsikring. Nå, jeg skal jo slet ikke det. Så se her. Mere ekstremvejr end normalt alarmerer IPCC. Hvad siger virkeligheden? Alvorlige og ekstreme tornadoer i USA 1954 til 2014. Der kan vi ikke se, at det tiltager på grund af global opvarmning. Overhovedet ikke. Der er ikke nogen sammenhæng der. Tværtimod har der været en periode i de kølige 1970-årene, hvor der måske var lidt mere. Men i hvert fald, der er ikke nogen trend frem mod. Antal tropiske cykloner maj, juni, juli 1970 til 2009. Samme billede. Ingen tiltagen frem i takt med global opvarmning. Lederen her er det kendte Hurricane Center, det nationale Hurricane Center. Han havde fundet ud af, at der netop ikke var nogen sammenhæng med global opvarmning. Så var der en pressekonference i 2004, og vedkommende, der stod over for pressen, sagde, man har fundet en meget tæt sammenhæng mellem tropiske orkaner og global opvarmning. Derefter så kom der et brev fra Chris Landsea, som fraskrev sig ansvaret, og han kunne personligt ikke fortsætte med at bidrage til en proces, som han mente bygger på præfabrikerede agendaer og videnskabelig upålidelighed. Og han var en af de store kanoner i IPCC. For søren da. Det var dog voldsomt. Men spændende. Ekstremvejret i Danmark. Jeg skal lige se, om det er det. Jo, det er så. Ekstremvejret i Danmark. Hvordan ser det ud? Der står de i dansk fjernsyn og siger, at der er blevet meget mere stormvejr i Danmark. Det her er Danmarks Meteorologiske Instituts egne tal fra deres stormliste. Ja, en dag så var der en, der sagde, det var i marts måned, efter en periode, hvor der havde blæst kraftigt, sagde hun, nu har vi fået vinden til at lægge sig. Det var selvfølgelig ikke, men altså, der kan jo godt sidde nogen og opfatte, at nu har man virkelig fået styr på sagerne. Her, der har vi jo de storme 21 til 26,5 meter per sekund. Regionale, det er de røde, nationale, det er de røde, regionale, det er de blå. Og der kan vi jo godt se, når skalaen går her fra 1897 til 1906, at det er jo i de årtierne, slutningen af en lille istid, det er jo her, vi har de store nationale storme, store antal storme. Der er ikke nogen tendens til, at det tiltager. Her har vi en voldsom situation her. Det er 2015, hvor der var 6 storme, regionale storme i Danmark. Allerede i 2016 var der kun 1. Og hvis vi ser på direkte orkaner hernede, hvor vi har altså mere end 26,5 meter per sekund der, så kan vi også se, der er lidt flere i sidste halvdel, men det er ikke sådan, at det stiger frem mod i takt med den globale opvarmning.
Fordi sådan noget vejr som i Danmark for eksempel, og også i Norge her, afhænger jo meget af det, der hedder NAO, den nordatlantiske oscillation eller svingning, som jo bygger på, at vi har højtryk over Azorerne og et lavtryk over Island. Og når vi har en positiv NAO, så er der meget stort højtryk over Azorerne og et beskedent lavtryk, så der er en stor trykgradient her. Så får vi mange storme, det bliver mildt og fugtigt i Skandinavien her, hvorimod det bliver koldt og tørt i Middelhavsområdet her. Og når vi når frem og har en negativ NAO, jamen så får vi sådan set den modsatte situation. Så de er tit knyttet til hinanden, og vi kan jo se, at man kan jo samtidig undre sig lidt over, at nu er det mildt og vådt i Vestgrønland, men koldt og tørt i Skandinavien, ikke? Og så tænker man, og så videre. Men det hænger altså sammen med det her system. Og her kan vi se, hvordan det ser ud fra 1830-tallene og så frem til i dag med hensyn til NAO. Snart er den positiv, og snart er den negativ. Den årlige middelnedbør i Sahel, der har vi jo hørt om tørken i Sahel i perioden der fra 1970 til 2000. Der var der jo nogen, de har forsøgt at tage IPCC's klimamodeller og se, hvordan de skulle gerne kunne genskabe nærmeste fortid. Ellers kan det jo ikke bruges til at sige noget om fremtiden. Og de regionale modeller her, der tog man 19 modeller. De 8, de viste udpræget tørke, som vi ser det her. 7 modeller viste udtalt nedbør i hele den periode. Og 4 modeller viste sådan mere normale tilstande. Det er jo sådan noget, der bringer politikerne over i et dilemma, ikke? Skal de nu bruge, skal vi sige, afstemningsmetoden for at afgøre, hvordan skal man planlægge? Og tørke, jamen det skifter. Det skifter i 1951 til 1970, der var det indre USA, Rusland, Australien, argentinske Pampas, der blev ramt. Og de næste 20 år, der var det Sahel, Sibirien, sydlig Argentina, og de følgende 20 år igen fortsat Sahel, Kongo, Nordøstkina, Mongoliet. Og for et år siden, der var det Sydafrika, på grund af El Niño og så videre, der var ramt af tørke. Nu vælter regnen ned i Sydafrika. Ikke? Så det skifter jo altså. Og mange gange, så er det jo områder, hvor der kan gå adskillige årtier, før det gentager sig. Og så er det pludselig, man bliver helt forskrækket. Her kan vi se vinternedbøren i Middelhavsregionen. Og vi kan jo se, hvordan den netop hænger sammen med NAO. Vi har en stor tørke her, og vi har det fugtige her, fugtig periode her, og tørke der, og så kommer der noget fugtigt der. Det er den firkant, vi ser her. Hvis vi nu skalerer den helt tilbage til 1500-tallet, så kan vi se, der er jo ikke noget nyt i det her. Overhovedet ikke noget nyt i det her. Der kan være de der udsving. Snarere er der nogle svingning, man kan sige storskala-svingning, man kunne forestille sig gik nogenlunde på den måde der. Nedbør og ekstremvejr i Danmark. Nedbøren er tiltaget i Danmark. Det må vi erkende. Den er tiltaget de seneste 100 år. Her ser vi den fra 1800 og midten af 70-tallet. Og så frem til i dag. Og den er altså tiltaget ca. 100 mm. Det vi ser hernede, det er ekstremvejret. Det er den største nedbør per døgn. Og den kan vi altså lige kigge på. Den tiltog, efter det jeg sådan kan se her, op mod 1930-tallet. Derefter, som jeg ser det, så er den nogenlunde uændret, selvfølgelig med støj på. Hvad gør DMI, for det er jo direkte figurer fra DMI, hvad gør de i den tekniske rapport fra 2015, hvor de her figurer opererer? De tegner en rød streg herfra, og det er op til, og siger, at det beviser tydeligt, at den ekstremvejret er tiltaget.
I IPCC's basisrapport Summary for Policymakers der står, at forårs snedækket på den nordlige halvkugle er reduceret. Der står ikke noget om nogen af de andre, hvordan det forholder sig. Kun forårssnedækket. Men ser man på hele den nordlige halvkugle fra november til april, så ser det sådan ud her. Og der var en britisk avis, der i år 2000 skrev, at børn i fremtiden kun vil kunne opleve sne i fjernsyn og på film. Så jeg ser her i hvert fald en vis tiltagen her de senere år i det her, men som vi kan se, så hopper det op og ned, så det kan lige så godt være, at der så er nogle år, hvor det aftager igen. Men der er ikke absolut ingen tendens til, at der er en tiltagen i takt med den globale opvarmning. Hvorfor oplever vi så vejret så ekstremt? Vi indoktrineres simpelthen i skolebøger, politikere, alle der står frem og udtaler sig om klimaet, der indoktrineres vi med påstanden. Og til sidst så må vi jo simpelthen tro, at de er sande. Der var forleden dag i forbindelse med et projekt i Kerteminde Kommune på Fyn, hvor man skal kystsikre, og der bliver regningen sendt til alle dem, der bor nede under, jeg tror det er 2,5 meter over dansk normal 0 over havniveauet. De skal betale, det bliver 70.000 per husstand. Og der stod der en af damerne, der er en ejer af et hus der, og tårerne trillede lidt ned ad kinderne, og hun sagde, jamen, det kan ikke være rigtigt, for det er jo alles skyld, at klimaet er blevet så slemt. Så der har vi den. Nu falder den pludselig tilbage. Det politikerne har sagt, det kommer de nu pludselig til og skal sige, nej, det er det bestemt ikke. Det er skam kosmisk stråling og solaktivitet og så videre, for ligesom at redde lidt penge. Så, vi har indrettet vores hverdag, som om klimaet var stabilt. Jeg mener, i 1800-tallet vidste man ikke, der havde været en istid. Da min farfar blev født i 1863 blev han født. Der var det endnu ikke vedtaget i Danmark, at der havde været en istid. Ganske vist havde Agassi jo udsendt sin bog i 1880 om istid, men den blev ikke taget særlig højtideligt. Man grinede nærmest af ham. Ja, blev det vedtaget i Danmark, at man har haft en istid på et nordisk forskermøde i Roskilde. Der vedtog man, at der havde været en istid. Og så man troede ganske enkelt, at klimaet stort set var stabilt. Man troede jo, at jorden jo hele tiden havde været varm, og så blev den jo koldere og koldere og koldere, så man kunne jo ikke have haft en kold periode undervejs der, og så blev det varmere og så videre. Så man havde altså simpelthen den forestilling om klimaet. Vi har ændret naturen og dermed forstærket de ulykker, der følger i kølvandet på det evigt omskiftelige klimas ekstremvejr. Da der var den store storm, der hed Bodil, der oversvømmede store dele omkring kystegnen omkring Roskilde Fjord, og der er jo en masse, der led skade der. Så er der ingen, der tænker på, at i 1921 havde man en storm af tilsvarende art, med samme høje vandstand. Men der var der ingen, der led skade. For man havde ikke bygget ned i de områder der. Og derfor har IPCC faktisk vendt på en tallerken, men det er heller ikke kommet frem til politikere og nyhedsmedier. I en specialrapport i marts 2012 meddeler IPCC, at hvad der måtte være af skader og tab i forbindelse med storme, det være sig i troperne eller uden for troperne, ikke skyldes hverken naturlige eller menneskeskabte klimaforandringer. Det skyldes alene, at man er rykket ud i sårbare områder.
Det er jo ganske interessant. Men det hører man altså ikke og læser ikke om. Nyhedsmedierne er jo blevet ekstremt effektive, så vi jo kan sidde hjemme i sofaen, og vi ser jo ustandslige ulykker. Så er det i Kina, så er det i Peru med nedbør og mudderskred og så videre. Vi skal tage stilling til alt det der. Det går ud over vores medmennesker og så videre. Vi tvinges til at tage stilling. Der appelleres til vores følelser og ansvarsbevidsthed. Og det er klart, at det kan netop give en prætraumatisk klimastress. Så vi ser alt det der, og det kunne vi jo ikke tidligere. Så alt det der, mener jeg, er med til, at vi oplever vejret så ekstremt. Nyhedsmedierne kræver drama. De vil se, hvad der sker ved kanten. Det store isbjerg, der bliver skubbet ud i fjordene. De vil ikke med ind på indlandsisen og stå og se, nu sner det sørme på indlandsisen. Men det er den anden side af den samme historie. Den er bare ikke så dramatisk og interessant. Så jeg slutter af med her at sige tak